Først er der sporløs. En ulykkelig kærlighedshistorie skilte to unge elskende og gjorde en lille dreng faderløs. Den lille dreng er i dag 50 år, og nu drømmer han om at finde sin forsvundne far. Velkommen til Sporløs. Jeg har nogle ting i mig, som jeg ikke rigtig ved, hvor stammer fra. Fordi det er... Jeg kan se nogle ting fra min mor, jeg kan se nogle ting fra min mor, jeg kan se nogle enkelte ting i mine søskende. Men... Så er der stadigvæk nogle ting tilbage, som jeg ikke ved, hvor jeg kommer fra. Der er nogen, min mor påstår, at det er med rigtig af min biologisk far, der er årsag til det. John Petersens engelske far, Brian, kom i 50'erne til Danmark i lære som mejerist. Han forelskede sig i cykelsmedens datter, Inger, og kærligheden mellem dem udviklede sig, og Inger blev gravid med John. Jeg har en drøm om at møde min far. Jeg har aldrig set en mand, som jo, det har jeg. Min mor, hun siger, at jeg gik min første skridt hen til ham. Da han stod ind i døren, og der var han meget berørt over. Men det er jo ikke noget, jeg kan huske. Det er kun noget, hvad jeg har fået fortalt. Ingers graviditet vagte ikke jubel hos Brians engelske far. Han beordrede sønnen hjem og forbød ham al kontakt til Inger og sønnen John. Jeg har gået og spekuleret meget på, hvordan tingene har hængt sammen. Og hvad der er sandt, og hvad der ikke er sandt. Og det er jo også nogle af de ting, fordi jeg kunne da godt tænke mig at høre hans udlægning af historien, for eksempel. Og jeg har en drøm om at møde min far, og jeg har en drøm om at kommunikere med ham og sætte hygge sig med ham og på to mands hånd og se, om vi kan få noget godt ud af det. Og måske møde hans familie. John er i dag 50 år. Han er gift med Tove, og sammen har de tre børn. Han driver sin egen lille snedkervirksomhed i Esbjerg, og ønsket om at se sin biologiske far er meget stort. Der går ikke en dag, uden at han tænker på ham. Jeg mener, man skal kende sine rødder. Det har man det bedste med. Og der har jeg sådan set også, for jeg mangler nogle enkelte små ting at få til at falde på plads. Så hænger korthuset sammen. Velkommen, John. Jo, tak. Når du sådan har tænkt på din far og sat nogle billeder på forestillingen om ham, hvordan har det billede så været? Nej, det har været en stor, stærk mand. Der kunne sporty og skulle også have humor. Mm-hmm. Temperamentsmæssigt, hvordan har du forestillet dig, han måtte være? Jamen, hvis han har det lidt som mig, så har han nok været lidt fandelig voldsk, fordi at, man kan jo komme langt med diplomati, men så er det også slut. Så er det sagt. Ja. Altså, din far har jo på mange måder fyldt meget i dit liv altid. Hvordan er det kommet til udtryk, din biologiske far? Jo, men det er jo, der er jo blevet snakket om ham en gang imellem, og det har som relativt været i ene rum. Eller i hvert fald, når fatter ikke har været i nærheden, kan man sige. Mm. Det er da også blevet nævnt, når han har været i nærheden, ikke det, men når der skulle være snakket i den tænd, så var han ikke i nærheden. Jamen, hvad har de fortalt om, og hvad er det for et billede, de har tegnet om? Nej, jamen, det er sådan... Sød fyr og dejlig, og så får de små julelys i øjnene. Og det har jo sådan givet et lidt mærkeligt forhold til mig, fordi det altså... Man går også og får nogle drømmebilleder ind i hovedet. Mm. Det korte og det lange er, at du er frugten af en ulykkelig kærlighedshistorie, som... Du allerede har skitseret handle om en farfar, som ikke tillod, at din far og din mor måtte være sammen. Han forbød faktisk også din far at opsøge din mor. Det gjorde han jo så alligevel på et tidspunkt. Der er hun så ung pige i huset, eller husbestyrerinde i Kolding. Ja. Du er født. Ja. Hvorfor blev det så ikke til noget mellem dem derefter? Jamen altså... Jamen, min mor har nok ikke tur. Altså, det var ikke velset jo. Og så en egentlig mor med en knægt, og så skal til... Til England for eksempel, og ikke følte, hun var vældigt dog, eller ønsket dog, og jeg kan sgu godt forstå, at hun ikke tur. Mm. Men det, vi ved med sikkerhed, er, at sidste gang, han så din mor og dig, det var i Kolding. Ja. Hvilke andre helt faktuelle oplysninger kan du give om din far? Ikke ret meget andet konkret.
Ansom, at jeg ved, at han var mejerist i, eller var mejerilærer i Kirkeby. Og på et senere tidspunkt har jeg så også fundet ud af, at han har været i Jarup eller i Vonsild. John, første spor i vores eftersøgning, det fører os til en tidligere mejeriarbejder, som også arbejdede på Kirkeby Mejeri i 50'erne. Vores mand i marken, Torben Skov, har fundet ham i Stenstrup på Fyn. Måske ved han, hvor Brian Hawkall tog hen. Hans Lars. Dag, Hans Rasmussen. Ja. Dag, Torben Skov fra Sporløs. Jeg kommer fra Sporløs. Torben Skov. Ja. Nu skal du bare se. Jeg har et billede af ham her. Det der er Brian Hawkall. Ja, det kan jeg godt kende dig. Kan du det? Det kan jeg. Og det var hans pige, ikke sandt det? Jo, det var det. Og hun var op fra Kirkeby. Ja, det ved jeg så ikke så meget om. Jamen, det ved jeg. Og så var der noget med, at de fik et barn sammen nu. Aha. Ja. Det er altså, hun var jo 16 år. Det var et grov flot fyr. Jeg siger, han havde sådan et kønt mørkt hår. Ja, så kan jeg sådan sige, husk noget om ham. Nej, det vil jeg sige. Det vil jeg sige, jeg kan huske noget om sådan. Hans Rasmussen var altså på mejeriet. Han husker, og alligevel husker han ikke, men han husker din far som en høj, flot fyr. Og så husker han altså også den kærlighedsaffære, eller den romance, der var mellem din mor og din far. Mm. Hvad betyder det for dig at vide, at den her kærlighedsaffære har altså været så alvorlig, så folk vidste godt om det? Det har ikke været for sjov. Nej. Hvor alvorlig var det imellem dem? Jeg ved godt, jeg har lavet med kærlig hånd, kan man kalde det. Men John, hvor alvorligt var det mellem din mor og din far? Hvad har du fået at vide? Jamen altså, jeg har fået at vide, at de elskede hinanden, og de var virkelig glade ved hinanden. Mm. Og så det er jo ikke den siger sagen, der manglede noget ved. Nej. Hvordan ved du, at din mor fulgte med din far til det næste mejeri? Jamen, det var fordi, at det kommer så, at jeg holdt, da jeg blev 50 sidste år, så holdt jeg fødselsdag. I den forbindelse, der havde jeg skrevet på indbydelsen, at jeg var undfanget den 6. i 7. 53. Så siger min mor, det passer sgu ikke. Og jeg troede, det havde taget lidt fejl af det der med undfangelse, og så fødsel, det er ikke helt det samme. Mm, nej. Men hun kunne da godt fortælle mig, hvor jeg var undfanget hen, og det var jeg i Vonsild. Og det har så været det næste sted, ja, din far har været. Jeg fik ikke klopslættet. Mm. Det bringer os tilbage på sporet. Ja. For nu fik vi jo så ikke noget ud af at søge på det første mejeri i Kirkeby, så lad os fortsætte til Jarup i Jylland, hvor Torben Skov har fundet to mænd, som skulle have arbejdet på mejeriet i samme periode som Johns far. Nå, skulle det være her. Dag. Jeg kommer fra Sporløs. Ja. Er det Knud? Ja, det er. Ja. Ja. Og jeg skulle også tale med Ejner. Han skulle være her også. Han er her. Er det rigtigt? Det er han. Ja. Ejner. Ja, jeg kommer. Kom frit frem. Dag, Ejner. Goddag. Dag, jeg kommer fra Sporløs, Torben Skov. Nu skal I høre. Jeg leder efter en person, Brian Hawkall, som arbejdede på mejeriet i 50'erne. Hvad siger det jer? Ja, det siger mig, at jeg var sammen med ham. Du var sammen med ham? Ja. Og det var jeg lige fra starten af, så til... Jeg kan ikke huske, om han rejste før jeg flyttede herfra i 57. Men han var her i 53, 54 og 55. Hvad kan du huske om ham? Jamen, han var en flink ung mand. En flink ung mand? Ja. Og han kunne ikke et ord danske, da han kom. Hvad har I oplevet sammen? Ja, men han fortalte jo forskellige ting, både fra Kypern og også fra kostskoletiden. Jo. Ja. Jeg husker en aften, der kom han herhen med næsen. Den sad skæv på ham. Oh. Og der var vi lidt i med ham, hvorfor den gjorde det. Jo, sagde han, jeg har altså ligget med den, og da den blev en kold, for han havde fået indopereret en protese. Om det var ved boksen eller et uheld, det ved jeg ikke. Men han var altså... Han havde fået indsat en protese. Så han næsen var skæv engang imellem? Ja, så kunne næsen jo blive skæv, når den var kold, ikke? Men så sagde han, så stikker jeg den gerne i en spand varm vand hen på mejeriet, ikke? Og sådan den bliver elastisk, så kan jeg flytte den på plads igen. Så det var sådan lige... Ja, men
Summa summarum, I ved en masse om Brian fra den gang, men I ved ikke, hvor han blev af. Nej, nej, det ved vi altså ikke. Nej, ved vi ikke. To herlige kammerater, din far har haft der i Jarup. Ja. Han var der altså 3 år. Vi hører noget om Kypern, vi hører noget om kostskole. Hvor meget er det her nyt for dig? Det er det hele. Det hele? Ja. Og kostskolen er ikke nyt, det har jeg hørt, han var på. Det er jo også ret almindeligt i England. Kypern, hvad siger det dig? Det har jeg ikke hørt noget om. Måske har han været soldat? Ja, det har han. Han var jo englænder. Ja, ja. Nu hører vi så, at de fortæller den her sjove historie med næseprotesen. Hvad er det for noget med din far og det her boksning? Det ved jeg ikke. Altså, hvis han har haft det ligesom mig, så på et tidspunkt, så ophører diplomatiet jo. Og så tænder man altså. Så. Mm. Men det med boksning, er det nyt for dig? Nej, jeg vidste godt, at han gik til boksning. Det har min mor fortalt mig. Og de skulle ikke sige ret mig, så fik de en par på ørerne. Men altså, de to aldrende herrer her, kollegaerne fra Jarup, de gav os jo et spor mere, for de fortalte os, at din far tog videre til noget, der hed Glejbjerg Mejeri. Og det mejeri eksisterer stadigvæk, og vi har talt med nogle af efterkommerne til de tidligere ejere. Og de fortalte, at din far Brian, efter at have været der, rejste tilbage til London. Sporene fører nu Torben Skov videre til den engelske hovedstad i håb om at finde oplysninger om Johns familie. Nu er jeg taget til London for at finde Brian. Han står ikke i telefonbogen, det har jeg allerede tjekket. Faktisk er der kun én ved navnet Horkel, nemlig en kvinde, Mercy Horkel. Måske har hun en forbindelse til Brian. Skulle så være herhenne. Åh nej. Der er godt nok mange numre her. Hvad er der? Der er en porter. Ham kan vi tage. Så man er der. Yes, good afternoon. How can I help you? Good afternoon. I'm looking for a Mrs. Mercy Horkel. Does she live here? Yes, I believe she lives in the fifth floor. Fifth floor? Fifth floor. Okay, may I come in? Yes. Thank you. Det var en rigtig Horkel, der boede derinde, ovenikøbet Brians stedmor. Hun vil ikke i tv, og hun kan egentlig heller ikke fortælle, hvor Brian er, for hun har ikke haft kontakt med ham i 25 år. Hun fortalte, at Brians far, som ikke lever længere, altid betragtede Brian som familiens sorte får. Men hvad der nok så interessant er, hun kunne fortælle, at John faktisk har en del familie i Danmark, som også bærer navnet Horkel. Ja, John, der var nogle nye oplysninger her. Din farfars kone, det vil sige din fars stemmor. Vi hører, hun ønsker ikke at træde frem. Ja. Hun fortæller, hun ikke har set din far i 25 år. Hun siger også, at din farfar betragtede ham som familiens sorte får. Hvad siger du til den oplysning? Det lyder jo ret uhyggeligt. Men jeg kan. Men vi har ikke haft sympati, så. Giver det mening i forhold til den viden, du har i forvejen? Det gør det egentlig. På hvilken måde? Han har sgu ikke haft det sjovt efter det der. Mm. Og har nok været sur på sin far. Mm. Så det fortæller mere om din farfar, end det fortæller om din far. Ja. Men en ny oplysning. Der findes masser af Horkels i Danmark. Hvad siger du til det? Det overrasker mig godt nok noget. Fordi jeg ved, på et tidspunkt, så hjalp min søn mig med at gå på nettet. Og der var vi inde og søge Horkel, og der fandt vi en på New Zealand, eller i Australien, tror jeg det var. Og det var det eneste, vi kunne finde på det navn. Og det var en henvisning til en reference. Så det, at du rent faktisk skulle have en del familiemedlemmer her i Danmark, det ved du ingenting om? Nej. Der findes faktisk en del Horkels, og efter at have spurgt nogle af dem om Brian Horkel, så blev vi henvist til en anden John, en John Horkel, som bor på Orø ved Holbæk. Torben Skov tager nu videre til manden, som skulle have styr på familien Horkels forgreninger. Herinde skulle han bo, John Horkel. Og hvis han ved så meget om familien, som jeg har fået at vide, han skulle gøre, så skulle han kunne hjælpe mig med at finde det gyldne overblik.
Goddag. Goddag. Jeg kommer fra programmet Sporløs. Jeg leder efter en mand, der hedder Brian Hawkel. Ja. Og så leder jeg efter en, der kan fortælle mig en masse mere om Hawkel-familien. Ja. Er det dig? Det kunne det være. Det kunne det være? Det kunne det være, ja. Må jeg komme indenfor? Ja, vi kan da prøve at finde ud af noget. Tak skal du have. Dag. Torben. Det er jo meget sjovt, med sådan, når vi har sådan et slægtsnavn som det der, at man kan følge det tilbage helt til 1600-tallet. Der er sådan en dansk og en engelsk gren. Der er Hawkels i England, og der er Havkoler i Danmark. Hvordan hænger de to sammen? Jeg har en bedstfar, som havde en bror, som rejste til England. Og derfor er der blevet en dansk udgave og en engelsk udgave. Jeg søger Brian Hawkel. Hvor ligger han henne i hele familiestamtræet? Jamen han ligger jo oppe i fra min bedstfar og så over i den side der. Altså det var jo min bedstfars bror, som flyttede til England, og så er det altså den stamme, som kører ned igennem. Og hvad kan han være? Jeg kan forstå ham som søger. Han må være min grandfætter eller sådan noget lignende. Ja. Men vi kender ikke. Vi har aldrig haft forbindelse med dem derovre. Det har vi ikke. Så Brian Hawkel? Det siger mig ikke noget. Ja, John. Her sad du og troede, at du var halv engelsk. Så viser det sig, at det er en slægt, der går helt tilbage. En dansk slægt, der går helt tilbage til 1600-tallet. Hvordan rokker det ved din opfattelse? Ja, altså nu kan man ikke blive mere end 100 år gammel. Så. Jo, det er da meget sjovt. Det synes jeg. Ja. Det her, det er så en grandfætter. Ja. Og hvis der er så stor et stamtræ, så sidder der selvfølgelig en masse andre, du er i familie med, men som kalder sig for Havkols her i Danmark. Ja. Dem må du lede efter senere. Ja. Men der er to grene, der er den engelske, og så er der den danske. Ja. Vi gjorde selvfølgelig det, da John Havkol på Orø ikke kunne fortælle os videre om din far, at vi forsøgte at kontakte nogle af de andre, vi havde på listen. Og bingo, pludselig så fandt vi et navn. Vi fandt nemlig frem til din farfars svigerinde, og vi ringede til hende, og hun kunne fortælle, at hendes søn, som så er din fars fætter, på en forretningsrejse i Australien for 7 år siden, støttede ind i Brian Hawkel og i hans søn, Dane Hawkel. Din far var altså i Australien for 7 år siden. Nu sagde du selv før, at I havde søgt, og du var havnet i Australien. Ja. Hvilke andre gætterier har du haft om, hvor han kunne have været henne? Jamen, der har været New Zealand og Mellemamerika. Om det er min fantasi eller hvad det er, det ved jeg ikke. Men halvbror er der så også? Jamen, det kan det jo ikke undgå næsten. Ja, det kunne det jo godt, men det. Så det kommer ikke helt bag på dig? Det kommer ikke bag på mig, nej. Mm. Men alt det her, mødet mellem din fars fætter, det skete jo så for 7 år siden. Ja. Og der har ikke været kontakt mellem familiemedlemmerne siden. Johns fars fætter ved heller ikke, om Brian stadigvæk lever. Torben Skov tager derfor den lange vej til Brisbane i Australien, hvor sidste spor af Brian Hawkel ender. Jeg er lidt efter Brian Hawkel i telefonbogen. Han står der ikke. Til gengæld er der 3 andre med samme efternavn. En af dem står som D. Hawkel. Det kunne stå for Dane Hawkel, og det kunne altså være Brians søn. Jeg ved det ikke. Jeg ved til gengæld, at han skulle bo lige uden for byen, så er det da et forsøg værd. Se, om det er helt henne. Hello. G'day. Dane Hawkel? Yes. That's you? Yes. In fact, we are looking for Brian Hawkel. Are you related to him? Yes, that's my father. That's your father? Yeah. Okay, then you're the right person. I think I...